Der var skolen flyttet herud på Ane Møllersvej. Den var ovenikøbet lige blevet udvidet med den fløj, der i dag er kantinen, havde overtaget HF-afdelingen for Skov Seminarium. Det er mere end 25 år siden, at HF begyndte her på skolen. Og nu er på det tidspunkt, hvor dimittenstallet selvfølgelig steget betydeligt. Der var 86 sproglige og fine, fordi skolen var 88 matematiske studenter, der blev færdige det år. Jeg kan ikke rense alle de lærere op, som I havde. Mange af dem er lærere på skolen endnu, og I har mulighed for at træffe dem sidenhen. Og I er ligesom studenterne efter arrangementet inviteret på et glas vin op i kantineafsnittet. Og I er også velkommen til at kigge ind på musikgangen, hvor der er billeder af alle vores dimittenter gennem årene, og det kunne være, at det kan have vinder frem. Og ellers er der også en mulighed for at købe vores jubilæumsbog fra 125-års jubilæet i 97 for en beskeden sum. Den er så sat op i kantinen. Et musiknummer, og jeg vil bede solisterne og musikerne tage plads. Absolut nulindsats. Yes. Der findes noget inden for fysik, inden for kvantefysik, der hedder tunnelangreb. Ja. Og det er altså det er noget en bølge, som ikke kunne lade sig gøre. Altså det kommer igen. Så man kunne også navne tunnelbølgen. Var det den med paraplyer inden for jeg sagde Lasse til dig på teknik. Okay. Den måde så er det spændende. Hvordan skal vi have sightseeing? Nej, det fungerer ikke. Det er ret på. Kan man lige få redigeret på. Okay. Så kan man altid klippe det pinligt væk. Så det er et ekstra lyd på. Nu må vi lige tænke på. Det er også det der med, at det er også med solebilleder. Ja. Det gør, at man kan sammenklippe, og hvor det nærmest er umuligt bagefter at afsløre, at det er en sammenklip. Ja, det er rigtigt. Med de historiske billeder, der må meget højt fra det. Jeg vil gerne have en tonnemand mere. Det er så ikke så meget på spil, men i andre sammenhænge. Der er nogle billeder, der skal redigeres med, der er mange huller i. Så går han og får muligheden med nærmest til farver. Der vil vi bare. Ja! Yes! Det var 3 sætter. Kom vi i 3. sæt på et tidspunkt? Jeg synes sgu da, vi havde 40%. Ja, men det var den gang. Det er bare et spørgsmål om at holde ud. Nå, for satan. Jamen, det synes jeg da, vi gjorde. Ja, det gjorde vi. Jeg synes, vi klarede det. Det var lige før, vi drev de der lærer til vandet. Det var altså sjovt, at gamle lærer, man kunne køre med hestgård. Ja, men det gjorde vi jo ikke. Så
han boede, jeg har været deroppe engang, han boede sådan på den øverste etage. Og det er dejligt, men han havde bare Ja. Eller retter nu, den blev meget bred, ikke? Det er, han snakker fuldstændig ligesom han altid gjorde. Ja, ja, han har også fuldstændig samme ansigtsudtryk og sådan noget. Kom du selv se kampen? Nej, det var fordi en løn, den var gået helt forkert ind. Jeg var nødt til at skrue ned i banken først, i åben først kl. 10. Jeg kan ikke sidde herovre med 400 kroner på lommen, eller så er det en taxa. Nej, altså, det var ham der bakkeren der. Der bakker jeg, som jeg ikke kan huske, hvad han hedder. Det gælder den virke. Ja, men så må vi stå navn på. Man er jo stadig med den elite, man nogle gange er, ikke? Der er en tendens til, at man kan blive meget Talistmad, det er godt. det kan jo være, altså... Det er så meget godt med forhistorisk arkiv nu. Så kan vi komme 30 år og se på under smukke også. Er det ikke rammer? Ja, rammer.